Hej og velkommen til min video, hvor jeg vil fortælle om et af mine absolut yndlingsprojekter, som hedder Nikki Beach og Rosso Bay, der ligger på Al Marjan Island. Det er et projekt, der består af i alt 6 bygninger, som ligger direkte på stranden med fuld udsigt ud over havet. Helt fantastisk. Noget af det, der gør det her til en rigtig, rigtig spændende investeringsmulighed, er, at vi lige nu kun skal bruge 35% af prisen, inden det her står færdigt. Så der er en lav risiko, men med uanede høje muligheder for at tjene sine penge tilbage. Og mere til. Prøv lige at lytte med en gang. Lige nu tilbyder vi altså de her fuldt møblerede luksuslejligheder på stranden. Alt er møbleret med Nikki Beach brandede møbler, altså det vil sige, at vi har den her lækre bohemian style, som man kan se her på billederne. Der er udsigt til stranden på soveværelset, der er lækre lounges og caféer, så det føles som om man bor på et dejligt hotel. Der er spa, der er fitness, der er pool på stranden, der er privat strand, der er beach club, der er cabana som mulighed for at have en dejlig hverdag, hvor man føler, man er på ferie. Der er concierge service i bygningen. Det betyder, at hotellerne ved siden af kommer til at servicere bygningen. Så trods at det her det er lejligheder, så vil du stadig kunne have oplevelsen af at være på hotel. Det vil sige, at de kan parkere din bil for dig, man kan ringe til room service, rengøre og alle de her ting. Og det bliver altså serviceret af de 2 hoteller, der ligger ved siden af. Det første her hedder Rixos, det ligner sådan nogle små pyramider, men det er meget et kendt brand i blandt andet Dubai også. Og så har vi heroppe på den anden side Hilton, som vi jo alle sammen kender. Og for lige at tage et billede med af, hvor Nikki Beach skal ligge, så har vi sådan et stykke åben jord her imellem de her 2 hoteller, direkte på stranden, som man kan se, som netop er dedikeret til Nikki Beach og Rosso Bay, hvor de allerede er i fuld gang med at bygge. Og for lige at vise det på et kort her også, så ser det altså sådan her ud. Det er en ø skabt ude i havet. Det kan vi sammenligne fuldstændig med Palmen i Dubai og Blue Waters Island, som mange af os kender. Og i virkeligheden mange af os sidder og fortryder, at vi ikke fik investeret tilbage i sin tid. Fordi at de fleste boliger, der blev købt, da det var under opførelse, er altså minimum fordoblet, hvis ikke tredoblet i pris. Det vil sige, at folk har virkelig, virkelig gjort nogle gode investeringer og bor lækkert direkte ved havet. Så igen, pyramidehotellerne ligger lige her, når man kører ind. Så har vi Nikki Beach og Rosso Bay, der ligger lige her i mellem Rixos og Hilton. Og noget, der er super interessant ved lige præcis Al Marjan Island, og noget, jeg også kommer ind på i den her video, er, at der bliver altså bygget det første casino i Mellemøsten. De samme skabere af dem, der har skabt Las Vegas i USA, har altså fået tilladelse til at bygge her på Al Marjan Island, og der er en hel masse tal, der peger i den retning af, at det bliver en fantastisk investering, hvis man nu kommer ud af starthullerne og får fat i en bolig på den her ø. Så det er altså sådan her, man regner med, at det skal se ud i fremtiden. Det her det er lige et fremtidsbillede af, hvad det er for nogle planer, man har, hvad det er for en vision, der skal være på øen. For lige at gå tilbage til kortet, man kører ind hernede på stilken, der har vi pyramidehotellerne, det kan man nærmest ane. Så har vi det her stykke jord, Nikki Beach og Rosso Bay, som jeg vil lægge vægt på i dag, og så ved siden af her Hilton. Så kører man lige lidt videre, få minutter langs øen, og så er man på det her Wynn Casino, som er det helt store nye i Mellemøsten, og som er noget af det, som mange folk, også dem der bor i Dubai, de begynder at investere i, fordi at der er fantastiske fremtidsmuligheder, og os, der missede chancen på Palmen og Blue Waters, vi har altså muligheden endnu for at lave en vanvittig god investering. Så hvor ligger Al Marjan Island? Al Marjan Island ligger i Ras Al Khaimah. Det er en nabostat til Dubai. Dubai kender vi alle sammen. Abu Dhabi efterhånden også. Så har vi Sharjah, Ajman, Al Quwain og Ras Al Khaimah. Det er nogle af de andre emirater, der ligger hernede. Man kunne godt tænke sig at tro, det ligger der lidt langt væk fra Dubai, men faktum er, at det ligger under en times kørsel fra Dubai Lufthavn. Så hvis vi flyver til Dubai Lufthavn, som man kender og som vi alle sammen er bekendte med, så tager det altså 51 minutter at komme op til Al Marjan Island. Og for lige at give en sammenligning til, hvad er det ellers vi i dag rejser til fra Dubai Lufthavn? Det er typisk Dubai Marina, jamen det tager cirka 40 minutter, og til Palmen ud på Atlantis, som vi alle sammen kender, jamen det tager også cirka 40 minutter. Så det vil sige omtrent 10 ekstra minutter i bil, og så står man på Al Marjan Island. Så der er virkelig god afsætning for at komme et sted hen tæt på vandet i luksuriøse ejendomme, men til en helt anden pris. Og det er så her fremtiden er. Og for at give dig en reference til, hvad den her byggeplads skal blive til, så er jeg taget til Nikki Beach i Dubai, som er den første Nikki Beach, der blev bygget i hele Mellemøsten. Nikki Beach er generelt en super eftertragtet beachclub og hotelkæde, og det er på grund af de gode vibes tæt på stranden. Som sagt, skaberne af Las Vegas Casino, altså Wynn Casino, de kommer til Ras Al Khaimah. De har fået tilladelse til at bygge den her nye og verdens første casino i Mellemøsten. Og hvorfor er det vigtigt at nævne? Jamen det er fordi USA er et stort land, og der er rigtig mange stater. Men der er ikke nødvendigvis lige nogen af os, der kender Nevada, medmindre at vi kaster øjnene på casinoen. Hvorfor er det vigtigt at nævne igen? Fordi at folk de flyver glædeligt ind til Los Angeles og kører timer gennem landet for at komme ind og besøge Las Vegas, altså casinoen,
Man bruger et par dage der, man bruger måske nogle dumme penge, nogle sjove penge, men det går meget op i fest og farver, og i virkeligheden er det en relativt dyr fornøjelse at være her, fordi at folk er der for at bruge penge. Så der er skabt en hype ude i ødemarken, altså et sted ude i ørkenen i USA's store landskab, er der altså den her casino at finde, og det trækker simpelthen millioner af turister til årligt. Så derfor er det rigtig interessant at nævne, at Ras Al Khaimah, som der måske i dag ikke har helt lige så meget, er lige så kendt som for eksempel Dubai, jamen der kommer så til i fremtiden at være en stor tilflytning og tilstrømning til Ras Al Khaimah på grund af casinoen, der skal være heroppe. Det er sådan, at i 2022, der kom skaberne af Wynn Casino i Las Vegas, de kom endelig igennem med et initiativ og rykke til Ras Al Khaimah. Der er store nyheder rundt omkring, og det der er helt vildt vigtigt at nævne, er, at de investerer mere end 5 milliarder dollars, altså mere end 35 milliarder kroner er der allerede skubbet i det her projekt. Så selvom man tænker, okay, Ras Al Khaimah, jeg har ikke hørt så meget om det endnu, nej, men hvis en af verdens største pengemaskiner vil smide 35 milliarder kroner allerede på nuværende basis, hvor der ikke rigtig er så meget på øen, udover de her hoteller, jeg har vist, Rixos og Hilton, og et par få andre, hvis man ikke troede på det her projekt, så vil man ikke kaste så mange penge i det, og det er super vigtigt at nævne for, at der virkelig er afsætning for en fornuftig fremtid i Ras Al Khaimah på Al Marjan Island. Igen, det er sådan her, at det skal se ud. Det er det her, man arbejder op imod. Super lækker casino og resort, og det skal trække millioner af turister til på årlig basis. Det er sådan, at lige nu bor der omkring 400.000 mennesker i Ras Al Khaimah, og det regner man også med organisk at stige over de næste par år. Men ikke nok med det, så er det bare mest vigtigt at nævne turisterne. Allerede den dag i dag er der 1,5 millioner turister årligt, som drager til Ras Al Khaimah på ferie. Og det er igen på de her hoteller, som allerede er fully operating, altså allerede fungerer den dag i dag, og også nogle super lækre steder at være på ferie. Men man regner altså med, i takt med at casinoen stiger, eller i takt med at casinoen bliver bygget, så vil tallet af turister også stige i Ras Al Khaimah, og man forventer faktisk, at det i hvert fald stiger til 4,5 millioner turister. Det vil sige, at det er sådan en tredobling af tallet. Lige nu er det sådan, at på øen, der er der ejendomme og boliger, hoteller og hotelværelsesnøgler nok til at akkommodere de her 1,5 millioner turister, der kommer. Men det vil sige, at vi kigger ind i et gap i fremtiden. Der mangler altså boliger til de her 4,5, som i hvert fald kommer til at skulle til Ras Al Khaimah på årlig basis. Derfor er det, at vi også med investeringsbrillerne på kigger ind i en genial investering. Noget andet er, hvis vi kigger på Wynn Casinoen generelt. Det er ikke den første branch, altså vi har lige snakket om Las Vegas, men de har både casino i Las Vegas, i Boston, i Macau, Kina osv. Og hvis vi kigger på tallene på de her casinoer rundt omkring i verden, så er den casino, der klarer sig dårligst, eller mindst godt, har altså alligevel 8,3 millioner besøgende. Det vil sige, at de 4,5 millioner i Ras Al Khaimah er måske endda lavt sat. Så vi kigger altså hen af i hvert fald en tredobling af turister, og det betyder altså, at vi har en efterspørgsel på boliger, og det er derfor, det er så vigtigt lige nu at tage en beslutning omkring at få investeret i Ras Al Khaimah, fordi vi stadigvæk kan nå at komme med i den her økonomiske gode fremtid. Lidt ligesom der skete på Palmen tilbage mange år siden og på Blue Waters Island. Desuden er det sådan, at den store pengemaskine, Wynn, har kastet rigtig mange penge i øen, og derfor bliver man nødt til at tro på det. Men desuden har også både Nobu Hotel, som der er rigtig mange af os, der kender fra f.eks. Atlantis. Vi har Missione i det italienske fashion brand. Saudi German Hospital. Vi har Nikki Beach, som vi jo snakker meget om. Vi har Address fra Emaar. Vi har Le Méridien, verdens største infinity pool, og mange andre hoteller har allerede smidt millioner af kroner i det her. Og derfor er vi nødt til at forstå, hvad det er for en mulighed, vi sidder overfor. Men hvorfor er det så lige Nikki Beach og alle de her steder, som vi skal kaste øjnene på? Mange af os kender Nikki Beach fra rundt omkring i verden. Det er et verdensomspændt brand, og det dufter af luksuriøsitet. Folk de ved godt, at det er et sted med high class. I øvrigt er det en global partyscene. Vi kender det både fra Dubai, fra Marbella, fra Saint-Tropez. Vi kender det fra Ibiza og fra Miami. Og hvorfor er det vigtigt at nævne? Jamen, hvis man typisk tænker over, hvad det er for en type karakter, som går på casino, så vil det typisk være nogen, der er der for at bruge dumme eller sjove penge på at spille osv. Og så vil det typisk være nogen, der tager ud og fester bagefter, eller i hvert fald slår det sammen med at få nogle drinks. Og når man kender Nikki Beach, og det er sådan et verdensomspændt luksuriøst brand, så er det klart, at det vil være en af de steder, man søger hen, når man har været på casinoen. Desuden er det sådan, at når vi lige kigger på øen igen her, det her stykke jord, lad os lige gå tilbage, det her år er casinoen. Her har vi Nikki Beach, pyramidehotellerne og Hilton. Nikki Beach igen. Men herover på det her stykke jord, hele den her spids, det er faktisk dedikeret til en stor global scene, hvor både Calvin Harris og Rihanna og mange store navne allerede har sagt ja til at komme og spille. Så det vil sige, at når folk er oppe og spille i casinoen, eller har været til fest og koncert, jamen hvor vil man søge hen? Man vil automatisk søge hen på en af de mest kendte beachclubs, som ligger hernede på Nikki Beach, og derfor er det interessant at nævne. Desuden er det sådan, at det er designet til, at en lille del af stranden bliver
altså selve beachklubben, hvor der er fest og farver, men det er lukket så godt af, at den anden del og den store del af stranden er lukket af til dem, der bor i de her 6 bygninger. Altså en privat strand til dem, hvor man netop kan ligge i sin cabana, man netop kan slække sol og have det her meget stille og cozy vibes. Så i virkeligheden, der kan Nikki Beach akkommodere alle typer mennesker, som kommer til øen. Der vil både være de her grupper, der skal der til, fordi at casinoen trækker, men der vil også stadig være de her feriegæster og familier, eller i virkeligheden folk, der har lyst til at bo der på langtidsbasis, fordi at man kan slappe af, og man kan være i luksuriøse omgivelser på et hotel, kind of living, men stadigvæk i sin egen ejendom. Så det er altså et fantastisk sted at kigge hen af, især hvis man vil lave en god investering. Og jeg tænkte, at jeg vil lige prøve at tage afsætning i en helt aktuel unit, som jeg vil anbefale, at man for eksempel kigger efter. Igen, tilbage til boligprojektet her. Vi kan lige tage afsætning i en af de her lejligheder, jeg snakker om med panoramaudsigt. Igen, fuldt møbleret. En 3-værelseslejlighed her, direkte fra salgsmaterialet fra bygherren. Det er jo et Alder, som er en governmental bygherre. De har gjort det sindssygt godt i Dubai, og nogle af dem, der leverer den bedste kvalitet. Her har vi altså 3 værelser og et maid's room, altså plads til, at der er hushjælp, eller til et lager, eller hvad end man har lyst til opbevaring. Og så den her store terrasse, der løber rundt omkring boligen med udsigt ud i havet. Bare lige for at vise jer på kortet, hvor den er, så vil det være en af de her hjørneunits, som kigger den her vej ud over havet. Igen, der er ikke noget, der kommer til at stå op foran, fordi vejen, der løber her bagved, det er en vej, hvor man kun må køre 60 km i timen, og over på den anden side her, der er der allerede lagt løbebaner, paddelbaner, der er sådan nogle små food trucks og legepladser og ting og sager, så det bliver sådan lidt en strandpromenade, sund vibe, hvor folk er ude og løbe og motionere, og så kigger man så bare ud i det åbne hav. Helt fantastisk. Vi har en indgang, så har vi et åbent køkken med stue, vi har 3 store soveværelser, master bedroom, vi har det her maid's room, altså et ekstra lille soveværelse med eget badeværelse, opbevaring osv. Så det er sådan, det vil se ud. Udsigten inden for stuen, bare lige for at give jer en idé af, hvordan er det? Altså hvad er det, jeg mener, når jeg siger panoramaudsigt? Det er virkelig det her, jeg mener. Det, der er interessant, det er lige at prøve at kigge på prissætningen i det. Fordi den her unit med 3 store soveværelser og et ekstra lille soveværelse og masser af badeværelser osv. vil koste i alt 4,4 millioner dirham. Og den kan man tjekke i gang med 2 for at få kronen. 4,4 millioner dirham er dog ikke det, vi skal bruge for dig. Som jeg sagde i starten af videoen, der er en kampagne lige nu, hvor vi kun skal bruge 35%, imens at det her bliver bygget. Det vil sige, ud af de 4,4 millioner, der spørger vi kun efter 1,5 millioner dirham, som skal lægges, inden det er færdigt i 2028. Det vil sige, det er virkelig en lav risiko for at komme ind og investere i så stor og flot og eksklusiv en bolig, men med så lav en risiko. Så det vil være sådan, at man ligger cirka 10%, eller man lægger 10% inden for de første 2 uger, og så ellers cirka en gang hver halve år ligger man et sted mellem 5 og 7,5%. Så i alt har man altså kun brugt 1,5 million dirham, i det man får nøglerne i hånden. Det er altså meget sjældent set, at man med så lille en risiko kan komme til at eje så meget ejendom. Det er en helt fantastisk mulighed for at komme i gang med at investere, igen fordi at man kun skal bruge 1,5 millioner dirham til at eje noget til 4,4 millioner dirham. Noget andet, der er interessant, når vi kigger på prisen, 4,4, det er, at der er vi over de 2 millioner, som er det, der skal til, for at man kan få et golden visum, det vil sige visum i 10 år, som gør, at man også kan få bankkonto af alle de her ting i Emiraterne, som lige nu på personlig income tax er 0%. Så der er virkelig gode muligheder for, at man ikke bare kan få en fantastisk bolig, eller en fantastisk investeringsmulighed, jamen så har man også mulighed for at få et visum herned til at blive lidt mere fleksibel på mange områder. Hvorfor er det en interessant pris? Altså 4,4 kan måske godt lyde af meget, men det er det virkelig ikke, når vi sammenligner det med Dubai. Nu prøver jeg lige at give jer nogle tal på Nikki Beach i Dubai. Jeg har trykket nogle tal direkte fra Dubai Land Department og DXB Interacts, som er de systemer, der fortæller, hvad er boliger tidligere solgt til. Vi har en 3-værelses. Vi sammenligner kun lige med 3-værelses, fordi det er ligesom at sammenligne en Mercedes med en Mercedes og ikke med en Kia. Men en anden 3-værelses er solgt i 2024 til 10 millioner dirham i Dubai. I 2022 var der en lignende, der var solgt til 12,5, og fra i dags udtræk på boligportalerne, der står der også en 3-værelses, igen, samme type luksuriøse ejendom, fuldt møbleret på stranden, til 15 millioner dirham. Det vil altså sige, når vi sammenligner med de 4,4 millioner dirham, som vi skal bruge, hvoraf vi kun skal bruge de 35%, så er der bare et kæmpe potentiale for, at der virkelig, at der kommer en prisstigning, en værdistigning over de næste par år. Og det er så derfor, vi godt kan tillade os at sammenligne med den mulighed, der var ved Palmen i Dubai og Blue Waters Island for en del år siden, hvor man bare kan sige, løbet er kørt. Vi nåede simpelthen ikke den mulighed, hvor folk har tredoblet prisen på deres boliger. Det kan stadig nås. Og hvis vi lige bryder tallene ned, i Dubai der regner man typisk med prisen per square foot. I Dubai der betaler man kun 6.000 dirham per square foot, og grunden til at jeg siger kun er, at hvis vi sammenligner med luksuriøse boliger på stranden, i f.eks. New York, i Miami, Shanghai osv., der er vi på omtrent 10.000 per square foot.
Dubai er stadigvæk godt at investere i. Kun 6.000, men det er jo endnu bedre, hvis vi tør at kigge mod Ras Al Khaimah, hvor det kun er 2.500 per square foot i den her mulighed. Så igen, det er bare for at sætte nogle tal på, at det er en genial investering, og der er virkelig, virkelig fremtidspotentiale i det her. Så jeg synes, at hvis man sidder og tænker, at det kunne være fedt at lave en god investering, og man ærger sig over, at man ikke kom med, dengang palmen blev opført osv., så er det altså tid til nu at få gjort sig en investering på Nikki Beach i Ras Al Khaimah. Jeg har allerede solgt rigtig mange til specielt danskere, som jeg har sagt før, men vi har stadigvæk et par units ledige på markedet, og med den her nuværende kampagne til kun 35% af prisen, der er det altså virkelig nu, man skal slå til. Så giv mig lige et kald, skriv en WhatsApp-besked til mig, eller send mig en e-mail, og så vil jeg hjertens gerne hoppe på et kald, og hjælpe med at besvare, hvad end spørgsmål I skulle have, og hjælpe med at facilitere processen. Jeg håber, jeg hører fra jer, og ja, på gensyn.